andel af det her er, at jeg bliver kontaktet i 2012 i foråret med henblik på, at fodboldklubben her gerne vil have en kunstgræsbane, og at skolen gerne vil have et eventland. Og jeg bliver så opfordret til at indtræde i en projektgruppe. Og vi er så nogle stykker, der arbejder i 2012, og jeg kan roligt sige, at det er jo ikke helt let, fordi at der var blandt andet på det tidspunkt en trofast tilskuer heroppe på idrætsbanen, som havde testamenteret, men han havde bare glemt sin formue, men havde bare glemt at skrive den kunne tilgå til en kunstgræsbane. Så de penge, de glippede, men gudskelov, i efteråret 2013, så faldt det i hak, og banen, den er jo herovre, den er jo fantastisk flot. I perioden omkring projektgruppen omkring kunstgræsbanen opstår tanken om at lave et Langeskov Park, altså en paraplyorganisation for alle klubber, alle interesseorganisationer i Langeskov. Og det bliver så til, at vi får lavet et skitseprojekt med en bygning, hvor motionsklubben kan holde til, og hvor de to kafeterier, som ligger heroppe på matriklen, kan så blive samlet i et til brug for skolen. Vi har et unikt anlæg her, hvor skolen den ligger helt tæt op til to store haller og et stort idrætsanlæg.